Det var en særlig højtidsstund, når jeg skulle følges med min bedstemor til kirke. Hun tog altid et stort tørklæde på hovedet, og så havde hun et hvidt lommetørklæde om sin salmebog. Og så når vi kom i kirke, og hvis vi skulle synge "Min Jesus, lad mit hjerte få", så blev det en endnu bedre søndag. Det var en salme, som jeg kendte fra min søndagsskolesangbog, og jeg kendte den også fra min skolesangbog, og den stod også i min konfirmationssalmebog. Salmen "Min Jesus, lad mit hjerte få", den har altid betydet meget for mig. Og så når bedstemor sang med sin smukke sangstemme, så var det en rigtig dejlig søndag. Hvordan det er gået til derovre i midten af 50'erne, at min bedstemor kendte den på Carl Nielsens melodi, det er jeg ikke rigtig klar over. Fordi den kan jo også synges på "I Østen stiger solen op" og "Dybt hælder året i sin gang". Men det var altså Carl Nielsens meget smukke, melodiske, velkomponerede og originale melodi, som jeg lærte at kende som barn. Og den har i generationer sunget sig ind i vores familie. Bedstemors far, min oldefar, han kendte den også. Han døde dagen før min fødsel, så jeg aldrig mødte ham. Men han var en stolt intermissionskædebonde, og han er kendt den særligt ikke mindst, fordi det er en salme, der hører hjemme i den pietistiske tradition. Bjørn Christian Lund, som er født i 1764, han hørte hjemme i herrnhutismens tradition, og han har komponeret den her, eller digtet den her salme, og den var på 31 vers, og det var en lang passionssalme. Og alle versene, de tåler altså ikke nutidens blik. Men salmen den forsvandt delvis, og til sidst så var der kun de her fire vers tilbage, som Grundtvig har digtet videre på, og som brødrene Finger, hvor altså den ene af Finger brødrene var provst her i kirken, de udgav den i en påskesalmehæfte. Og så det var egentlig det blev til den her salme, som hedder "Når jeg kan se mig derfor". Det er fortjent, at salmen er med i salmebogen. Den har en meget fin frelseshistorisk forkyndelse. Og den står som en klar salme om det, der sker i Jesu grav, og også det, der sker efterfølgende på den anden side af død og grav, til dit, det nye Jerusalem, til al din herlighed, som der står i salmen. Og vel er salmen inderlig med stroferne: "Når nådens tid bliver sød og lystelig, til du mig kysser på din mund og tager hjem til mig." Men salmens korthed, det gør, at tilværelsens alvor ikke bliver befamlet af føleri og klam useriøsitet. Så derfor er det også en salme, der taler til det moderne menneske i dag.